Hej, velkommen til Taber Syden, vores spritnye klan. Jeg hedder Mikkel, og min makker er... Jeg hedder Andreas, og på den her kanal, så kommer vi til at tabe syden. Det, der kendetegner os, det er, at vi spiller på flere forskellige maskiner. Og så bliver vi rigtig, rigtig glade, når vi vinder. Og her i første episode, der skal vi spille en Rapid 1000 kroners superbonus funktion. Og så lad os bare komme i gang med at tabe syden her. Vi kører. 3, 2, 1. Kom nu lidt, vi taber syden. Vi taber fucking syden. Og det svenske L Studios, som jo er kendt for... Og malk. Deres... Og malk. Og malke. Og malke. Det ser smukt ud, det der. Det vil vi gerne prøve. Det er sindssygt. Imagine, man havde spundet den i stedet for, at man skulle købe den. Det havde da været 100 gange sjovere. Ej, var det sindssygt. Så har man altså 3 kaniner i stedet for kun 1. Så har man 3 kaniner. Hvor er det sindssygt. Som kan give til hinanden, og som kan samle de der guldrødder op. Nu skal den handle bare ikke dø. Og vi kører 1 krone per follow. Var det sygt? Første spin? Nej, ikke det spin. Lad nu være. Ja, lille hit. Lille hit. Der er fandme langt vej op til 1000 kroner. Men for hver follow kører vi 1 krone på nogle forskellige maskiner. Det er rigtigt. Ej, det er for hurtigt første spin allerede det. Kom nu, giv til hinanden. Land her. Hop herop. Nej, den er hoppet. Nej. Tak. Lille hit. Der er stadig lang vej. Alt for lang vej. Ja. Kom nu, herover. Ej, der er noget. Ja, tak. Lille hit. Der kan også komme flere king, der skal det også søges. Der kan komme op til. Og så går hunden og i bare rundt. Det er god timing. Satan. Skal passe på, at ikke bliver spist derude. Ej, var det vildt, man kører en 1000 kroner funktion, det ikke giver til hinanden. Nej, ikke deadspin. Ikke deadspin. Ja, godt. Jeg troede fandme ikke, men hit. Det gør den. Hvor er det sindssygt. 1000 kroner fra helvede, var det dumt. Fra helvede var det dumt på Rapid. Hvor er det dumt. Hop nu herop. Der er så lang vej. Det er helt sindssygt, så lang vej der er. Den skal bare blive ved. Den må ikke dø. Den skal bare fortsætte. Der fucking 180 kroner, altså. Ej, det spil. Nej. De skal give til hinanden snart, jo. Hop nu herned. Nej. Nej, ikke kun 180. Hop her, eller ja. Tak, jeg troede, den skulle dø. Den var næsten derovre, den giver ikke til hinanden overhovedet. Hvad fuck sker der for det? De skal lande ved siden af hinanden, så giver de til hinanden. Det er det, vi skal have til at ske. Hvorfor giver de ikke til hinanden en eneste gang? Den dør nu. Nej. Nej, det var det dårlige start der. Nej. Det er sidste gang, det er åndssvært, det der. Hvor er det åndssvært. Jeg vidste bare, det der ville ske.